Amager bro, since TV har lavet en fucking touchdown. Jeg vil sige, at mine forventninger er ikke super høje til Amager, men I kender konceptet. Vi skal ud og finde en god kiosk til vores produkter. Så skal vi ud og finde et rigtig godt smokespot. Sidst men ikke mindst ud og finde noget lækkert essen. Så følg med Amager. Shop and Play, 24/7 åbent på Amager. Ekstremt sødt personale. De har 3 dispensers kørende derinde. De har god essen, varm mad, kold mad, sindssygt drikkevarer. Ekstremt søde. Ind og hente jeres produkter derinde, men sindssygt kiosk. 5 ud af 5 Amager. Den big ups. Amager Beach. Vi har landet den. Sommeren er lige rundt om hjørnet jo, så jeg ved, at jeres smukkeste skal hedde og ligge og hygge jer. Det her det må være det smukkeste sted på hele Amager. Det bliver skide varmt. Tag sendsprodukter med herud. Og så have en 4 ud af 5 joints tur, fordi det er stadig Amager, ikke? Der er lidt langt hoved og sådan noget derinde. Det kan godt blive rigtig hyggeligt her. Nordisk brød på Amager. Top hyggeligt. Super søde. 2 søde piger, der stod derinde. En müslibolle og en kop kaffe. Let's go, lad os prøve det. En lille smule downer, de var udsolgt på havmælk, så det er sgu en normal ko, vi har fået i. Alle ved, at det er en god BMO. Den bliver serveret uden smør i en müslibolle. Der er kraftedeme smør i, bro. Der er tandsmør i, bro. Vi bad om en müslibolle BMO uden smør med ost. Det er så en okay kage, det her derinde. Men hvad er jeg sgu lidt den her nordisk brød? Halvanden joint får jeg. Halvanden joint. Amager. Sige, vi lavede en touchdown. Det bliver en 3,5 joint ud af 5 herfra. Jeg kan ikke rate Amager højere, det kan jeg bare ikke. Men det har sgu været okay. Det var okay, Amager. Det er positivt overrasket mig. Så ses i den næste video.